at se. Intuitivt nummer. Jeg er lige ved at stå og kigge på stjernerne. Lad os se, hvad det bliver til. Kom kig på en stjerne. Der langt ud i det fjerne. Må du blinke til mig. Var jeg hurtig nok til at se det. Jeg kiggede der på stjernerne og håbede, at jeg kunne se, hvad der måtte ske. Alle de følelser, som render rundt ind i dig, de kan springe alt og gøre. Kan frisætte dig for al din frygt. Så lyt til mit hjerte, min ven. Stjernerne er der, vi kommer fra. Er stjernestøvel i alle af? Er jord, er du kommet over jord? Skal du blive, siger de, når de begraver dig i. Kig på stjernen og find dit ønske frem, for det kan være, det går, min ven. Kig på stjernen, find dit ønske frem, det kan være, det går, op, min ven. Derfor kan det være, jeg skulle runde og sige tak.